Den der tidsplan der ses ikke. Ja. Det kan du godt stikke op der, hvor solen ikke skinner. Jamen det er det. Hvorfor tror du, jeg har lavet det der? Så kan du stikke det op under skænden til. Den kan du stikke op der, hvor den også kan. Jeg skal også tisse. Jeg skal lige tisse, fordi der kommer en synes, altså jeg mener det. Vi kører alt for hurtigt. Hvis vi skal køre i det her tempo hele dagen, så står jeg af. Det kan jeg har generelt bare fucking på et puls. Og sådan, jeg ligger 20 pulsslag konsekvent over Junker. Tidligt med den attitude der. Efter 25. Nu skal vi op på bilens statue, og så ned i bøjlen i 20 minutter. Det er den første. Der kommer Benny Rosenbanden på. Ja, så har jeg jo elpumpe bag. Ølpump. Et pumpe på spansk. Vi skal videre, Sepp skal på arbejde i morgen. Jeg sagde til Sepp, skal vi ikke bruge den her? Vi skal videre, Sepp han skal på arbejde i morgen. Det er fandme godt tænkt, Lise. Ja, ikke? Vi har så 261,5 hjem. For vi lander på Vandværksvej. Og så går jeg direkte i seng med tøj på. Durk. Så ligger du der bare med cykeltøj på. Alle sammen sted og tisse på nær CP. Og står og venter på sådan, og så kører vi ikke engang 5 minutter. Så Jeg kom ud af min, har du CP på... af min daglige rutine. Jeg har også ruten på din telefon, så du kan Eller se. sådan min almindelige rutine. Og jeg er lidt bange for, at det rammer mig. Bider mig i røven senere. Den er i nettet. Ja. Pas nettet. Spids en time. Nu bliver jeg jo senere. Det er sjovt, de elpumpe, det er sådan nogle stjerner. Ja. Here we go. Du er den, der ser mest presset ud. Dit ansigt ser klart mest presset ud. Gør det det? Ja. Det var lige 500 meter, hvor du lå forrest, hvor Junker og jeg, vi lå lidt bagved og lå og snakkede, og så kom den. Kom ingen. Kom så, og sådan, nå, vi kører stadig. Ja, sådan en idiot. Hvad så? Jeg har fået lavet lidt hvert knæ. Nå? De knirker lidt for Jeg er faktisk i tvivl om, hvilket det er. Det er Kajs også. Den siger 4 meter i sekundet fra sydvest. Og så 18 grader. Og så kommer vi omkring 20. Det er 40. Vi kommer op herovre. Hvad sagde han? Hvad sagde han? Nu kommer vi til lige at køre 20 km med meget hissetempo. Hvorfor? Jeg har tidsplanen. Så jeg skal Nej, på arbejde i det morgen. gør jeg ikke. Vi er 14 minutter for sent på den, da vi kører fra Svendborg. Det er så længe for at blive så gode. Så er I i princippet ikke mistet nogen. Nej. God tur! Hello. Hallo! Bonjour. Bonjour! Jeg kommer til at skære igennem luften. Hvor langt er der?
Hvad skal du have? Har du fundet det? Fish and chips. Hvad skal du have? Fish and chips. Jeg skal have en stor kugle. Jeg er ikke så presset endnu. Men det kan godt være, at det rammer. Alene det her. Jeg tror også, grund til tidsplanen skrider er jo, fordi vi holder den der in-between pause, som ikke er lagt. Plus vi så også holder dem, som vi har lagt. Så bliver det jo, så går det jo, så er det med tid. Men altså, det er fint, det der, det henter mig til sidst. Så nu er jeg op til... Nu er vi her, og så den her vej, og vinden kommer herfra, så lige pludselig kommer den. Ja, du kan også se flad, hvordan den blæser. I teorien, fordi vi kører den nordlige breddegrader, så kører du med medvind delvist fra nu og ind til Bogense. Bogen til Milfald. Og mine de sidste 10 km, de var lidt hårdt, synes jeg. Hvad mener Dem vi lige har kørt nu. Ja, der lå jeg jo så igen at trække. du kører de sidste 3 km, hvor jeg så siger det op, skal vi lige køre lidt til? Nej, jeg skal fandme ikke. Så siger jeg, er du færdig? Nej, men det bliver jeg, hvis vi kører hurtigt. Så siger jeg sådan, okay, så lægger jeg mig ned. Så læser du op, så kører du 3 km. Hvilken jernmand er det så, der ender med at ligge og trække jer to idioter? Det er sgu da fordi, jeg turde da ikke mig op foran til vi foran af møgfald. Kæft, mand. Jeg tror, vi kigger på den efter den anden tur der. Det er 3 lange dage, hvor vi sådan måske fandt ud af, jo, det var da langt, og det var da hårdt. Men hårdere var det jo sådan set egentlig heller ikke. Jeg er lidt spændt på, om Og det her tror jeg bliver rigtig hårdt. jeg er lidt spændt på, om når vi ankommer hjemme i aften, om man så bare sådan helt slukken. Vi kommer ikke en skid længere end til Assens her, og så giver vi op, og så kører vi det. Det vil jeg synes er fucking nice. Kommer ikke til Assens og giver op. Klokken 3. Det er halvvejs. Men jeg kan da godt mærke, at jeg synes, det er hårdt det her. Jeg synes bare, at det skal vi selvfølgelig også, at vi bare må gå på. Jeg har det sådan, at nu begynder det at gøre ondt over alt i kroppen. Det er ligesom sådan en, Lænden, nakken, fucking lårene. Jeg har bare før haft Nu har du det kørt bedre, op. end nogen sagde halvvejs. Nu er du kørt op ad bjerget. Nu er det hjem. Nu skal du bare ned ad bjerget. Nu er det hjemme af. Skal du have Forbi Assens, Middelfart, Bogense, Og Otterup. så er der ikke flere. Men ellers så bare hjem. Fish and chips og Vesterhavsøst. Det er derfor Bugatti Hanument. Mark Cavendish og Ole Laursen. Ej, jeg er ikke lidt stolt af os, hva'? Vi kører så langt. Den eneste grund til, at jeg ikke giver op, det er fordi, at Louises bror, kærester og moren og faren der, de har cyklet 315. Har de? Så kan vi fandme også. Ja. Lise, der findes 2 typer af mennesker i den her verden. Dem, der pisser i våddragter, dem, der ikke vil indrømme det. Nej, præcis. Dem, der kører 200 km, dem, der kører 300 Ja, det er klart, det er. Det er med mit knæ. Så der lander, så skal jeg kaste mig. Så nu begynder det at ramme lidt. Det er nok mere det der med, at vi har cyklet 180 nu. Inklusive stops og mad. Jeg er 120 tilbage. Jeg læste en gang på nettet, at nogle gange så er den eneste vej ud det igennem. Hvor læste du det? For nogen er det at cykle 300 km en måde at bevise noget over for sig selv. En slags kan jeg virkelig det her rejse. Hvad er det, det er for jer?
Nogle mennesker får et kick ud af udholdenhed og ekstrem fysisk aktivitet, og det bliver en del af deres identitet. Et Strava-segment. Altså, jeg fatter ikke, hvordan kan vi være bagefter worst case, når vi kørte fra Forborg af før det. Det er jo fordi, der ikke har regnet 10 minutter på en krafttelefon, en glæde med i prisen. Ja. Og 4 opkald med Stefan fra EDC. Steffen. Turen er med venner, kan det sociale aspekt være en stor motivationsfaktor. For nogle er det ikke turens længde, men selskabet undervejs og øllet bagefter, der gør det hele bare. Udelukkelsesmetoden, den gælder ikke Hvis man ikke skulle på arbejde. Vi kan så ikke nå øl bagefter. Nej. ...1,3 kilometer. Det er hvad? Der stiger det bare. Vi kører op ad stigningen, eller hvad? Ja. Det er den sidste i dag. Venter op. Ja, det er godt. Kanselater. Når jeg træder, der sker ikke noget. Kom med det. Ja. Jamen, jeg kører lidt 600 meter tilbage. Husk på, hvad du sagde, CB. What a blessing. Ja, 14 der. Ja, det er min nummer 14. Sidste 350 meter. Pause. Fuck. Det er Pepsi Max der. Fuck. Det var 64 hjem. Så den? Nej. Ej, Bag i træerne. Jeg er læge for mig. Prøv at overveje, hvor sygt det er det her, ikke? Er du nede i et hul, så kan du glemme at lave sådan et nummer her. Der er et hul. Det er så sygt, sådan en Her er et kæmpe hul. Sammen 237 præcis. Jeg ved ikke. Hvor er det med at være udsolgt? Det kan du godt blive af med. Ej, jeg har ikke mere. Der er ikke mere kaffe på kanden. No more kaffe in the can. Nej, det er. De sidste 45, det bliver bare ren overlevelse. Den har siddet et eller andet helt skævt, eller sådan et eller andet, så jeg har fået gigant gnævesår her på den højre side på den. Det skal vi se. Altså, det er ikke blevet værre, vel? Ja, jeg synes bare, det er lidt hårdt mentalt, at det er blevet mørkt.
lige nok i kørselsbussen. Bare luk på den. Der var jo en fyr ind. 36 kilometer til Vandværksvej. Fuck, hvor bliver det godt. Stue 19. Det stiller mig. Jeg er helt færdig. Altså, jeg er lige før, jeg har lyst til at tude. Jeg har også Det er lidt vildt, at vi er rimelig enige om, at det er den vildeste fysiske præstation, vi har lavet. Og Frida, han skal lige med kigge medaljesamlingen derhjemme. Jeg er så tæt på at gå sukkerkold. Fuck, jeg gider ikke cykle mere, mand. Nej, det var du lige gjort til sidst. Det er helt perfekt. Ja, tak. Jeg har aldrig været så tom for energi. Jeg har ingenting. Hvad skal du have mere? Og det er fint. Det ser jeg ofte med min cykel. Ja, altså, jeg har ondt over alt. Nej, hvis vi får en punktering de sidste 8 kilometer. Altså lige nu ikke, hvor langt har vi kørt? Altså, hvis det er en af jer, jeg er pisselig glad, jeg kører bare. Så ringer jeg bare til lige sidst, vi skal bage. Ja, det bliver lidt af lort, for vi kan ikke se en skid. Fucking alle. Fede fucking kilometer. Så gør vi det bare igen nu, eller? Vi kørte 22 minutter over 6. Og klokken den er 11:30. Gennemsnitsfart 28,3. Kommer. Jeg gemmer lige her. Det er sgu nok rigtig nok. Skal du slukke lidt? Ja, lidt længere. Der er alt det der mok over.